For os handler det om mennesker. Mennesker, som skulle kunne forsørge sig selv og forme deres tilværelse, ligesom de vil. Vi står for myndige og frie borgere, der respekterer andres frihed og ret til at træffe andre valg. Det gælder uanset hvem man er og hvor man kommer fra. Vi vil have flere i arbejde og færre på offentlig forsørgelse. Mindst 3 millioner skal i arbejde. Vi vil have flere til at bryde den negative sociale arv. Børns baggrund skal ikke afgøre deres fremtid. Mindst halvdelen skal flyttes ud af fattigdom hvert år. Vi skal styrke den grønne omstilling. Danmark skal være helt fri for olie, kul og gas. Og kul skal være ufaset allerede inden for 10 år. Vi kæmper for vores holdninger, og vi samarbejder med dem, der vil. Vi arbejder for holdbare løsninger og hele samfundet. Det handler om mennesker. Det handler om os. Os i Radikale Venstre mener, at man skal tage imod alle flygtninge. Vi mener, at de hurtigt skal have adgang til arbejde og hurtig adgang til vores fællesskab. Det vil styrke både vores virksomheder og vores samfund. Os i det Radikale Venstre skal arbejde aktivt for en permanent fælles fordeling af flygtninge i EU og selv tage aktiv del i den. Vi skal også støtte og fremme andre europæiske initiativer, som en styrket indsats for at skelne mellem flygtninge og migranter. Skabelse af humane modtageforhold i alle EU-lande og en styrket indsats for stabilitet og udvikling i Mellemøsten og Afrika, blandt andet gennem frihandel. Vi synes, at Danmark skal tage sin del af flygtninge, som EU-kommissionen foreslår, fordelt mellem medlemslandene i tillæg til alle de asylansøgere, som i forvejen kommer til Danmark. Danmarks udviklingsbistand herunder vores humanitære bistand til flygtninge i Syrien, Jordan og Libanon bør øges i de kommende år. Danmarks udviklingsbistand gør en kæmpe forskel for mennesker i nød, og vores eksempler viser vejen for andre i EU og FN. Vi har råd til at hjælpe mere, og vi vil prioritere. Hallo, jeg er færdig. Hvis du skulle vælge et parti, hvilket skulle det så være? Så skal det absolut være de Radikale Venstre. Og hvorfor? Det er fordi, at jeg mener, at de på grund af, de respekterer og mener, at mennesker de er ens, uanset hvem man er og hvor man kommer fra. Hvad synes du om deres holdninger og deres mål? Ja, det er det, jeg giver dem ret. At man skal hjælpe flygtninge og integrere dem i det danske samfund. Og at de vil øge de humanitære bistande. Fordi vi er et velfærdssamfund, og vi godt kan hjælpe andre, hvis man bare vil og prioritere. Så vil du så stemme på os til det kommende valg? Ja, selvfølgelig vil det. Ej, kunne man bare overbevise andre folk om det også. Held og lykke med det, og I har i hvert fald mine stemme. Mange tak. Velbekomme.